Jeg hedder Mathias. Jeg går på i skole. Jeg har lavet en lærmaske. Så får man faktisk. Så tegner I, ved du hvad? Lige det, I ser. Jeg og simpelthen befriede solen og sætte den op til havoverfladen og afleverede den til fuglen igen. Og den her cirkel, den her med... Jeg ved ikke, hvad du skal tage tegne den. Vælg et sted. For eksempel der, ja. Kan du nå. Ja. Så bliver det jeres bronzealder.